Til landstævnet i Holbæk, til åbningsceremonien, startede vi med at synge i kor sammen med Lise Sørensen og Bassing. Og efterfølgende skulle vi spons fra scenen af og så hele vejen rundt om stadion, for så at stå klar til at gå indmarsch sammen med alle de andre efterskolehold. Og jeg kan huske, at jeg kiggede mig omkring, og alle var meget fokuseret. Og lige så snart vi begyndte at gå ind, så var der en helt speciel stemning. Alle mennesker stillede sig op og begyndte at klappe, og vi fik alle sammen gåsehud på armene. Det var simpelthen en fantastisk oplevelse.